du har den vildeste kjole på. Jo, tak. Altså, jeg har ikke en skid forstand på mode, og jeg aner ikke noget som helst, men hvor finder man sådan en henne? Man finder sådan en hos Søren Le Schmidt, som har været så sød at sy en kjole til mig i aften, fordi han synes, jeg fortjente det. Den er syet til dig? Ja. Det hold da op. Ja, tak. Den har lommer. Det er en god ting. Og så er den jo sort. Ja. Var det også en bestilling? Ja, men altså, vi er jo blevet enige om, at vi sorte i aften i solidaritet med MeToo-kampagnen, så det støtter jeg jo selvfølgelig op om. Så her står jeg i sort af mange grunde. Det er jo et spændende tema. Jeg synes, det er spændende for os alle sammen, at det er blevet italesat. Det bliver italesat, fordi det giver os en god grund til at fortælle om nogle af de ting, som ellers både kan være svære at sætte på agendaen og, og få bragt ind i diskussionen, ikke? Yeah. Hvordan kan du mærke, at der faktisk er sket noget her på de her 3-4 måneder, hvor det har bullet afsted? Altså, jeg har jo ikke som sådan selv oplevet noget, der har været så ekstremt slemt, så jeg pludselig kan mærke en kæmpe forskel. Men det, jeg tror, der er forskellen på nu og før, det er, at det bliver italesat. Og i og med, at det bliver italesat, så tror jeg også, at folk har en anden tone over for hinanden, som jeg tror klæder vores branche i det hele taget bare verden. At vi taler ordentligt til hinanden og passer på hinanden, om man er mand eller kvinde, eller om man er mørk eller lys, så skal vi jo behandles på samme måde. Det er faktisk det, jeg kan mærke den tydeligste forskel. Ja. Altså, at der er simpelthen en bedre tone. Ja. Jeg synes ikke, den var dårlig før, men det kan jeg jo se nu, den var. Det er meget interessant. Ja, ikke? Men jeg synes nu heller ikke, den har været dårlig før. Vi er så gode til at behandle hinanden godt i Danmark, men det er godt, at der, dem, der ligesom har været udsat for noget, at de også får en stemme. Ja, det mener jeg heller ikke været ramt, men jeg kan høre på dem, der har været det, ja, at de kan mærke en forskel. Jeg tror mere på den måde, har jeg også sådan en armslængde til det, selvom jeg egentlig gerne vil være ærlig om alt, ikke? Præcis. Nå, men du har jo 3 nomineringer. Det har vi selvfølgelig talt om til nomineringsbrunchen, ikke? Men jeg synes ikke, at fænomenet er blevet mindre. Jamen, det er det jo ikke. Og æren er heller ikke blevet mindre. Hvis du nu skulle vælge, hvad for en af filmene, du helst skulle vinde for, hvad skulle det så være for en? Det er svært at sige. Sige det. Ja, skal jeg sige det? Ja, du skal sige det. Åh, Gud. Ej, men det kan jeg ikke. Det kan du ikke få mig til. Jeg er stolt af alle de roller, jeg har spillet, også fra før det her, og ting, jeg ikke har været nomineret til, så... Jeg er lige så stolt af de her 3 nomineringer. Alle sammen vægter lige højt hos mig. Ja, men jeg elsker sine børn lige godt. Nå, jeg kan ikke få dig til at sige det. Det kan du ikke. Tusind tak. God aften. Tak. Vi ses. Tak.